op i skøn, der er kommet. Det er en nødsituation. Guy Diamond, hvad sker der? Jeg vil have fået en baby. En hip-hop-trol? Tiny Diamond hedder jeg, og min far er mega sej. Min krop er lavet af glitter, og du får det i dit fjæs. Hej alle sammen. Nu ved jeg godt, hvad I tænker. Jeres øjne er slet ikke vant til så mange farver og lækkerheder. Men kære venner, det skyldes, I har set alt for mange alvorlige film med surmulende antihelte. Måske er det på tide at lade lidt solskin sætte kulør på tilværelsen. Hvad er nu det? Jeg er dronning Barb fra Hard Rock Trolls. Dronningen er rock? Jeg vil udslette al slags musik, undtagen rock! Hvem var det? Sandheden er, at der findes andre slags trolde. Wow, gør der? De andre trolde er ikke ligesom os. De synger anderledes. De danser anderledes. De er anderledes på måder, I slet ikke kan forestille jer. Tillykke med fødselsdagen! Forskelle betyder ingenting. Vi må sørge for, at alle trolde går sammen om at forhindre Barbie at ødelægge al musik. Du kan regne med mig. Kom, lad os redde verden! Okay, hej hej! Wow. En verden, hvor alle ser ens ud og også lyder ens, det er ikke harmoni. Jeg vil forene trollene om en slags musik. Vores musik! Jeg kæmper videre, indtil alt er blevet godt igen. Fik dig. Det er mit hår. Hvordan krammer vi os lige ud af den her? Jeg vil beskytte dig lige meget hvad. Med et lillefingerløfte. Man kan ikke bryde et lillefingerløfte. Et lillefingerløfte? Sejt.